Er du klar, skat? Ja. Øj, så kører vi. Søren går ud i båden, og Mette går ud i båden, og Jep vil gå OGSO. også gå med, Ja. men Søren siger, DIT. det må du ikke, Jep. Du må ikke gå med. Du er så lille. Du kan jo ikke ro.